at se den video, hvor jeg påtager til Minecraft. Yes, jeg linker et link til Jonas' kanal nede i beskrivelsen. Fuck, jeg laver. Hold kæft. Lige sådan her. Der er sjovt. Så åbner vi lige nogle souls. Hvor mange games skal vi spille? Et, to, et par stykker. Og vi også åbner vi lige nogle cubes. Ej, jeg venter, fordi så kan jeg bare åbne 5. Spiller en omgang solo. Normal mode tager vi. Prøver vi lige. Det er lang tid siden jeg har spillet. Så, yes. Jeg ved ikke helt, om I kan høre så godt. Specielt ikke mig, for jeg har ikke mikrofonen over min tid. Nej, det er mig, der har mikrofonen. Og jeg kan godt mærke, det er lang tid siden jeg har spillet. Så min ikke over det. Take it! Åh, det fik jeg ikke. Det er så snebold, Jonas. Ja, hvad er forskellen? Ja, det ene er sådan, det andet er ikke. Ja, okay. Og når I spiller normalt, så anbefaler jeg at tage en vandspand til når I blokker. Fordi så hvis I bliver skudt ned, så kan I lige nå at sætte en vandspand, og så kan I hoppe op i vandet. Nå, I kunne eksempel stille nogle spørgsmål nede i kommentaren, fordi så kan det være, at Jonas og jeg vil lave en askning på et tidspunkt. Ja, på et tidspunkt. Ja, på et tidspunkt. Nok ikke i dag. Ej, når der er kommet nok spørgsmål. Der er lag. Flæk ham. Jeg lægger. Lægger som en i helvede. Jeg killstealer lige. Nej! Hvad har du gang i? Men jeg lægger sygt meget. Blå. There is something wrong with my computer. Nå. Yes. Skal vi sige 2 games mere, og så? Ja, sure. Og så laver vi min. Så laver vi en video til Jonas' kanal, så den kan I også vinde og se. Så jeg ved ikke, om den bliver uploadet i dag. Det styrer du jo. Ja, det gør jeg. Den bliver uploadet i morgen eller sådan noget. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal til fødselsdag i dag, så det kan være, at jeg uploader den. Så kan det være, at jeg laver en blog. Han til fødselsdag. Jeg skal også til fødselsdag i dag. Så kan Jonas også blog, hvis han gider. Ja, jeg har lavet min fredagsblog, som jeg ikke lavede om fredag. Var det den video lavede, eller? Ja, den var lavet om fredag, det var bare om aftenen. Ja, fordi at det er lidt svært at filme til en fødselsdag for klassen jo. Ja, også det er ikke alle, der må være med jo. Det er heller ikke lige helt så sjovt, når alle de også sådan, når du bare gerne vil hygge sig lidt med sin klasse, ikke? Så er det jo ikke rigtig. Det var jo bare ikke alle, som der var med til at hygge. Nej. Til fødselsdagen. Nå jo, så mange subs har du egentlig? 72. Så laver vi da lige 70 subs special på et tidspunkt. Ja. Eller du skal i hvert fald lave det. Jeg var i gang på 94. Nej vel? Jo. Det kan du se på Gustavs Instagram. Hvorfor har du ikke... Hvor er alle dine subs blevet af? Jamen, jeg ved det faktisk ikke, på grund af, at jeg gik fra 94 ned til 82. Og så blev jeg sådan lidt... Hvad fanden? Og så gik jeg fra 82 til 76. Og så var der en periode, hvor jeg ikke rigtig uploadede. Det var, mens jeg var i Italien, der mistede jeg så 5 subs. Så det var der, hvor du mistede alle dine subs? Ja, så set. Sidste game. Men så må de jo også lige respektere, at jeg er på ferie, og nu er der ikke noget på ferie, vel? Nej. Jo, det her det bliver sidste game. Last game. Og så skal vi også bare lige vinde her. Har du nogensinde vundet en? Ja. Sikkert. Men jeg er pisse dårlig, fordi jeg ikke har spillet lang tid. Men min lillebror, han owner. Han er pissegod. Han hedder Nora BSA 5. Nej, han er ikke pissegod. Han er overhovedet en YouTube-kanal. Nej, men det må han nok ikke. Det ved jeg ikke. Det kan være, han... Ja, det kan være, han laver en YouTube-kanal med sin ven, som der hedder Willy 9. Jeg spurgte ikke engang, jeg gjorde det godt.
Jeg faktisk ikke engang huske, om jeg bare gjorde det, eller om jeg spurgte. Flæk ham. Ej, så kommer der kraftigt ud. What? Nå, men vi vil så tak, fordi I så med. I den her lorte Skywars video. Ja. Det gik ikke helt... fuck. Det gik ikke helt specielt godt. Så nu smutter vi ud af serveren. Vi fandt ikke noget der. Er den egentlig færdig med at filme?